Sejling galop op mobilen for 6 atmosfære online, ligesom sidst. Starten er gået til en maskinteknik, der præsenterer travligaen direkte til front nummer 4, Herra de Peng. Indvendigt nummer 150 G's, derefter 5 Cindy Skovsendte udvendigt på vej frem nummer 8, Pocono Downs. Tages roligt fra start, gjorde nummer 7, Sonnesterel og satte sig i sidste hest. Pocono Downs frem ved nummer 4, Herra de Peng. I inderbanen nummer 150 G's. Han trykker lidt op, Birger Jørgensen med Pocono Downs, den råstærke hest. Herra de Peng svarer op indvendigt, 150 G's holder også sit hoved op, så den kan holde Birger Jørgensen ude i anden spor. Det blev altså en forceret indledning af Pocono Downs, men den fik ikke i spidsen. De åbner 12-0 første 5. Pocono Downs på ydersiden, Herra de Peng i inderbanen. René Kjær i øjeblikket med fordel med favoritten, en 33 for 10 spillede Herra de Peng. Derefter følger udvendigt 8 Pocono Downs indvendigt nummer 150 G's, derefter 5 Cindy Skovsendte perfekt i anden par udvendigt. Så følger i et tredje par indvendigt nummer 2 Sally. Udvendigt for Sally har vi der siddende. Er det efter sin indledende grad? Nej, det er Nish Ogunhall, der sidder perfekt til i tredje par udvendigt. Bagved den ses igen så nummer 3 Sir William. Vi nærmer os de første 1000 meter. Lad os så høre, om publikum stadig er på lægterne. Det er i første afdeling af V5 Herra de Peng, der fører efter 16-6 første 1000. Sender dem ud på sidste runde med René Kjær kontrollerende i front med Morten Juhl, trænede Herra de Peng. Udvendigt 8 Pocono Downs. Der er stillestand i feltet i øjeblikket. Kigger man ned, så ser man blandt andet, at Kenneth Andersen sidder perfekt til med nummer 9 Ogunhall. Bagfra ligger Flemming Jensen an til angreb med nummer 7 Sonnesterel. Men de kører stærkt nu foran, og det er ikke så nemt at bare lige at komme fra sidste hest til første hest. Men han vil forsøge Flemming Jensen, det ser sådan ud i hvert fald. Foran Pocono Downs helt frem til nummer 4, Herra de Peng. Ned ad bagsiden 150 G's fortsat i ryggen, så kommer et effektfuldt angreb i sporene fra nummer 7, Sonnesterel. Den forsøgte at gå med Shogun Hall, men kom måske ikke rigtig med ud der. Sonnesterel tager sig hastigt frem og er nu fremme som 5. De første 5 af sidste omgangskilometer afviklet i 13,5 fart. Herra de Peng i inderbanen har fordel af denne hele vejen rundt. Udvendigt 8 Pocono Downs til at slå ud nu at galoppere. Indvendigt Cindy Skovsendte galop for 150 G's. I sporene fangede den Juhl med Sonnesterel udvendigt, der tabte fart. Indvendigt kom den og søgte sig nummer 2 Sally. Men det er fortsat 4 Herra de Peng. Det er i ryggen på den 5 Cindy Skovsendte. 2 Sally kommer til. Langt ud kommer Sonnesterel en gang til. 4 Herra de Peng den fører. Sonnesterel nærmer sig. Herra de Peng forsøger at holde sig i gang. Sonnesterel nærmer sig med hastige skridt nu. 7 Sonnesterel den blæser forbi, og den vinder første afdeling af V65 efter en forrygende sidste runde. Den rundede fra sidste hest til første hest. Noget man troede der var umuligt, men den gjorde det via 14-1 sidste 1000 meter. En glimrende præstation, hvis man går hjem og ser det her efter i sømmene. Så går den måske noget af sit hidtil bedste, bliver bremset i sidste sving i fremdrift Sonnesterel, fordi den hænger hjul sammen med 8 Pocono Downs, kommer fri af det og vinder alligevel en rigtig stærk præstation af Sonnesterel på hjemmebanen.